Julerap, yeah. A-H-G, julerap. Hvad så, Hobro? Jeg har noget, jeg gerne vil fortælle jer. Og det lyder sådan her. I april i år kom jeg på forsiden af Hus Forbi. Jeg blev helt paf, fordi jeg blev landskendt. Og det tog jeg med god stil. Suspekt skrev på Facebook, at jeg er the shit. Jo, Hobro, nu skal I bare høre. Hobro, jeg er der dybt taknemmelig, fordi I har taget så godt imod mig. Jeg har fået rød til nye pløkker i min mund. Endda en guldtand, som sprinker, når solen skinner. Og så smiler alle kvinder. Jo, yes. Nu kommer den søde, hyggelige juletid. Vi drikker gløgg og spiser æbleskiver godt med sne. Det er skide koldt i december. Jeg er ude at sælge aviser og kalender. Håber kunderne de kommer og køber, så jeg også kan få en god jul i år. Jeg håber i år, at julens sneen falder blid. Ingen stress om at sniffe Frederiksberg Allé. Sidste jul var jeg lige kommet til byen. I var gode til at købe aviser og kalender. Så fik jeg tag over hovedet af Blå Kors og fik varme og en god jul. Hvis jeg ikke sidder på min bænk, skal jeg lige støtte andre sælgere med kort. De trænger også til en skilling på lommen, for de arbejder hårdt, det gør jeg også. Alle folk, alle hjemløse i Danmark, de er ensomme. De har ryggen mod muren, og systemet vil ikke rigtig hjælpe dem. Jeg håber, I støtter Hus Forbi i hele landet. Kan jeg godt fortælle jer, fordi det er vigtigt at købe Hus Forbi. Jo, sådan skal den lyde.